Og vi er klar til at få sat finalen i gang. Og Sisu åbner med 2 point. Og rebound Jovanovic. Og så falder Henrik Delange altså over dommeren. Og vi får 2 Sisu point. Og her får Hørsholm altså løst. Presset noget bedre. Rigtig godt spillet, ja. Men Delange 2 point på hjørnet. Og så er vi lige. Her er Gerlyng. Stjålet af Camilla Blans. De ligger så højt på de afleveringer. De har brug for, at han hjælper dem på sidelinjen. Så vil I andet smide dem væk her. Og igen. Og Kilo endnu en gang 2 point. Til gengæld er der 3 point i den anden ende. Vi 3 point ved nummer 9, Mathilde Kolding Poulsen. Ene dribling og skyde, Kiki Lund jo. Fantastisk til netop det. Lige præcis. Jovanovic. Kommer ikke helt rundt om Richard. Og så får vi 3 point. Annemone Schiel. Skyder bolden i samtidig, så er hun rigtig, rigtig vigtig for det her Hørsholm-hold. Blandt Julie Ilsby. 2 point. Camilla Blandt. Til Katrine Tyskand. Hun sidder 3 point i kurven. Heidi Anton over for Annemone Schiel. Ind i feltet. Lille hopskud og 2 point. Heidi Anton spiller stærkt i dag. Camilla Blandt hårdt presset af Piknik. Kiki Lund. Blandt igen. Og 2 point. Hun betyder ekstremt meget for det her Sisu-hold, og spillet ruller meget bedre, når hun er med. Schirmer med 3 point. Og det er rigtig pænt spillet af Sisu, men det er også elendigt forsvar, hører sådan. Sådan. Godt spillet her, Anne Delorang til Ivana Jovanovic. Schirmer, Amalie Bunde. Og 3 point. Og sådan kan det gøres, Ole John Kilo. Hele ind en outdribling. Ja. Til Jørgensen lange 2-point-scoringer. Kilo til Camilla Blans. Nu luk ned til Richard, og så får vi 2 point. Hørsholm er jo ser de ikke så gode ud i dag, men det er jo godt hold. De vandt 8 kampe, 8 turneringskampe i træk. Altså, det er jo fantastisk flot, det de har gjort. De havde en kamp i starten af sæsonen, hvor Hørsholm også tabte med 20, men man kan sige, at Hørsholm har udviklet sig en del mere og startede også noget lavere end Sisu gjorde. Jovanovic scorer 2 point her efter et lille headfake. Lund ud til Kolding Poulsen, der sender 2 point i kurven. Jeg ved ikke rigtig, hvor sjovt det altid er at komme ind og spille de sidste 3 minutter af en kamp, hvor man er bagud med 25. Ja, det må ikke være senere. Men ellers er jeg enig. Her vi får Amalie Bunde med 2 point. Og her løber tiden ud. Det bliver det altså officielt med en sejr på 79-59 er Sisu fra Gentofte. Pokalvinder 2014.